Et af de spørgsmål, jeg har blevet stillet et utal af gange, al den tid jeg har været i den danske bilbranche, det handler om service. Uautoriseret eller autoriseret service. Dog er der nogle ting, som det er vigtigt, du er opmærksom på. Lad os prøve at kigge på dem. Hvis du skulle ske og få brug for din garanti, og du har kørt autoriseret service på din bil, så kan du trygt læne dig tilbage, for der er det os som værksted, der har al dokumentationen til at ligge på din bil og kommer til at køre garantisagen for dig. Således er du hurtigt på vejen igen i din Hyundai. I det hele taget er der rigtig mange gode grunde til at vælge et autoriseret serviceværksted. Vi bruger kun 100% original reservedele, og vi følger til punkt og prikke den procedure, som fabrikken har udskrevet på bilen. Derudover så vurderer vi hele tiden proaktivt, om noget skal laves inden for garantiperioden, sådan at når den udløber, så står du forhåbentlig ikke med en stor regning. For mig er den alt overskyggende grund til at vælge autoriseret serviceværksted vores mekanikere. De er Hyundai-eksperter og er uddannet efter alle kunstens regler i alle Hyundais modeller. Derfor kan det nogle gange også være en rigtig god idé at vælge autoriseret værksted, da de simpelthen igennem specialværktøj og tester hurtigere kan finde fejlen og udbedre den, så du kan komme på vejen igen i din Hyundai. Tak for det. Og så er det med gensalgsværdien. Jeg tror, de fleste af os kender til det, at når vi sælger noget, så vil vi gerne have mest muligt for varen. Selvfølgelig gælder det samme også, når vi sælger vores kære biler. Men lige præcis det her med, at man kan fremvise et servicehæfte med fuld stemplet bog fra et autoriseret værksted, det tror jeg betyder endnu mere. Bilerne i dag, de er hypermoderne maskiner, højtydende benzinmotorer, elbiler, plug-in hybrider. Og ikke nok med det, så er de også fyldt med computerpower. Så kan du vise et servicehæfte, der er fuldt stemplet fra et autoriseret serviceværksted, så giver det også et nyk opad i gensalgsværdien for din bil.